Hej og velkommen til dagens vlog. Du har tunet ind på Kasper Harding. Vlog, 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 vlog. Hvis du ikke har set min vlog før, så har du det nu i hvert fald. Jeg er ude med skraldet som sædvanlig. Til jer der spørger, hvorfor jeg smider så meget skrald ud. Det var en ble med lort i. Den vil jeg ikke have liggende og lugte. Vi skal til fødselsdag i dag med Freja og min mor. Vi kører over til og henter min mormor. Og så skal vi over til, fødselsdag med min morfar. Det er planen. Hej. Hej. Om grunden til, at vi lige skal hente min mormor, og hun ikke er over ved min morfar lige nu, det er fordi, hun lige har været igennem et sygdomsforløb. Så hende skal vi lige hente nu, så jeg tager med taxa. Hun sidder nemlig i kørestolen lige for tiden. Så jeg skal ikke tage taxa med hende, fordi jeg kan ikke køre bilen her. Jo, sjovt nok, jeg ikke kører kort. Hov, der røg babyen ned. Men vi venter egentlig bare lige på taxaen lige nu. Så er vi færdige med fødselsdag, og nu skal vi hjemad. Jeg er lige på vej ud i bilen med alle tingene. Alle de ting, jeg er med fra Freja til Freja. Og højstol. Så skal vi hjem nu. Når vi lige har fået hende ud i bilen, og så skal vi hjem nu. Er det prinsesser? Ja. Ja, det er prinsesser. Så er vi snart hjemme igen. Klokken den er 3:30. Bamse! Bamse er hernede i. Klokken er 3:30, og jeg har våde numse, fordi der var fra strikkedunk, den røg der vand ud af. Så jeg far, han har våde numse. Vi skal gøre. Ja, det er din første. Det er mig. Ja, vi skal finde farmors bil. Nu er vi, skal vi til at have Freja hjem til hendes mor. Og ja, klokken den er ved at være 5:30. Så er hun hjemme nu, og jeg er fandme med træt. Men det har været en lang dag med fødselsdag, men det har været rigtig hyggeligt. Men ja, Freja, har det været hyggeligt? Ja. Ja. Men vi vil komme derover og aflevere hende nu. Så laver jeg lige sådan en opdatering, når vi når dertil. I seng nu. Jeg lige sendt live en halv time, mens videoen lå op på Facebook, spørger Kasper. Det er vildt nok, man har så fucking mange likes derinde, og det kommer næsten ikke ud til nogen, fordi Facebook bare er sådan, vi skal have penge af dig, hvis du skal komme ud til dem, der har liket dig. Det er vildt. Det er derfor, jeg gider bruge Facebook. Instagram og YouTube, det er det, jeg har. Snapchat, det kan jeg heller ikke finde ud af. Altså, jeg har det privat, men sådan at sende ud til folk og jer, der kan se med sådan noget, det kan jeg simpelthen ikke. I må følge med på Snapchat og YouTube. Det føler jeg ligesom er dem, man behøver. Eller jeg i hvert fald behøver. Jeg vil hoppe i seng nu. Tak fordi, som er klokken lidt over 12. Jeg vil prøve at se, om jeg kan komme i seng nu. Ja, så jeg ikke kommer i seng klokken 2. Men jeg er færdig med det hele. Tak fordi, som er. Vi ses i morgen. Til, jeg ved ikke, hvad vi skal i morgen. Vi skal ind til Odense og sådan noget. Det finder jeg ud af. Se med i morgen, så finder jeg ud af det. Tak fordi, som er igen. Hej hej.